Crash Bandicoot! Jep, jep. Det er blevet tid til endnu en omgang portrapport, hvor jeg denne gang helt mutters alene vil tage et kig på Wolfenstein 2, The Great Colossus og Crash Bandicoot's Insane Trilogy til Nintendo Switch. Det er jo to spil, vi har anmeldt her inden for det sidste års tid, og derfor vil det primære fokus ligge på, hvordan spillene de spiller på Nintendo Switch. Jeg vil dog godt allerede nu indrømme, at jeg er ret uenig i den originale anmeldelse af Wolfenstein 2. Det til side, så skal vi dog først kigge på vores allesammens yndlingspunktgrævling Crash Bandicoot. Det var Tanja, der anmeldte den remasterede Insane Trilogy i 2017, og hun havde det her at sige. Der er nok tilføjelser til, at jeg sagtens kan anbefale spillet, for det der remasteret er blevet fantastisk. Ja, den pæne grafik snyder lidt for gameplay, og styren kan ikke helt følge med. Men det er så stadig mega sjovt spil, og især fans vil elske det. Og det er stadig gældende for Switch-udgaven. Grafisk set kører spillet rigtig fint, selvom man ganske rigtig godt kan se lidt forskelle her mellem Switch og Xbox One X. Det havde jeg dog på ingen måde et problem med, og jeg har faktisk også primært spillet i det håndholdte format. Her spiller det altså bare. Da Crash udkom i 2017, sprang jeg let og elegant over, men her på min Switch er jeg ikke andet end glædeligt overrasket. Switchen passer super godt til de her mere arcade-lignende platformsagtige spil, som man med lethed kan gå til og fra. Som Tanja også fremhæver, er det dog stadig sådan, at hvor grafikken er opdateret, så følger de mekaniske dele ikke rigtig med. Specielt det første spil er ret uretfærdigt svært, og det er der ikke lavet om på i Switch-udgaven. Her er din thumbstick så bare endnu mindre end på de andre konsoller, så det... Det ændrer dog i sidste ende ikke på glæden ved at genopleve Crash Bandicoots mange eventyr. Og hvis man sprang over i 17, er der med genudgivelsen på Switch en rigtig god grund til at give sig i kast med Crashes eventyr her i 18. Sidste år så vi så Bethesda genudgive både Doom fra 16 og verdens måske bedste spil, Skyrim, til Switch. Og nu er turen så kommet til Wolfenstein 2 fra 2017. Lasse havde det her at sige om spil. Okay, så det var lidt hård kritik, men det er mest of love, der ønsker det bedste for serien. Udover det, så var Lasse ikke så vild med, hvordan historien var fortalt, spillets våbenvalg og sværhedsgraden. Og specielt sværhedsgraden er gældende her på Nintendo Switch. Hvis man har en Pro-controller, er det en ok oplevelse at spille på TV. Men i den håndholdte version, og hvis man ikke har en Pro-controller, så er det simpelthen mega svært at sigte ordentligt. Hertil er der heldigvis en ordentlig spand aim assist, men det ændrer dog ikke på, hvor svært det kan være at sigte med de små thumbsticks. Grafikken er skaleret en del ned, og nogle gange svæver tingene sært ind og ud af fokus. Ja, selv i filmsekvenserne. Her sammenlignet med, igen, en Xbox One X, er det tydeligt at se en forskel, og skellet bliver kun større, hvis man spiller på Switchens egen skærm. You know how long you've been in bed? 5 months. Your body is broken. You understand? I sidste ende var jeg dog fra start til slut fanget af den gribende historie og de super interessante figurer, der, ærligt talt, er helt uretfærdigt godt realiseret. Man føler for alle karaktererne, og hvis man bevæger sig rundt på den kæmpe ubåd, kan man opleve venskaber blomstre og folk, der virkelig, virkelig er forelsket i toiletter. Okay, okay. I'm just gonna be in here for a minute. Good luck. Jeg er ganske simpelt ikke lige så god til skydespil som Lasse, og har derfor ikke spillet på hard. Det er også næsten det vigtigste ved Switch-versionen her, for den er ikke til de hardcore-spillere, der gerne vil udfordres i et skydespil, men snarere til de lidt mere rolige af os, der i øvrigt godt kan gå på kompromis med grafikken og gerne vil opleve en super fed historie i et rigtig fedt univers. Det er dog svært 100% at anbefale spillet på grund af dets fulde pris til Nintendo Switch. Crash Bandicoot er en solid genudgivelse, og det passer perfekt på Nintendo Switch lidt mindre format, hvor Wolfenstein 2 desværre bliver en lidt mere akavet port på grund af dets grafik. Det er dog stadigvæk så godt et spil, at man for guds skyld ikke skal snyde sig selv for en fantastisk førstepersons skydespils oplevelse. No. Max. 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 No.